Nico! Du er sød, du er køn, du er sjov, du er pæn, du er rar. Ja, du er dejlig, du er sød, du er smuk, du er lækker. Du er, du er, En god veninde. du er flot, du er mega dejlig. Jeg savner dig ekstremt meget. Hvad er der? Vi sidder bare helt stille lige pludselig. Hvad er der for min stemme, der ikke gider gå af? Så helvede. Men ja, du er køn, du er sød, du er sjov, du er pæn, du er rar. Du er lille. Du er høj. Hun er sødt lille. Det er godt, hvad? At du er høj, hun er lavere end dig. Du bor i... Ja, jeg er blank. Ikke noget sådan noget. Nej. Du bor i Hampen. Hammerum, det ligger der tæt på. Hampenborg. Ja, det var fint. Nå. Vi skal have fundet en dag. Det er vigtigt. Du kan ikke se mig. Du kan ikke. Au! Det var spændt. Det er bare ikke min dag i dag.